præsident Mohammed Morsi. Han siger, at han har tyret den formidlertidige statsoverhoved i Egypten. Men der skal lande en ny forfatning, som skal godkendes ved en folkeafstemning. Den kontroversielle forfatning, som ex-præsident Morsi vedtog i december sidste år, skal ændres inden for de næste 4,5 måneder, lyder det. Morsis forfatning blev suspenderet i sidste uge, da Egyptens militær vendte præsidenten fra magten efter massivt protester mod hans styre. Siden har der været voldsom sammenstilling mellem Morsis tilhængere og landets sikkerhedsstyrker, men der blev 51 mennesker dræbt under en demonstration i hovedstaden Kairo. Og udenrigsministeriet i Danmark fraråder alle rejser til Egypten, undtagen til turistområderne ved Rødehavet og Katterbugten. Flere og flere kinesere får opholdstilladelse i Danmark, fordi de har fået arbejde her. Antallet er faktisk mere end fordoblet. I 2006 fik 433 kinesere opholdstilladelse i Danmark. Sidste år var det antal steget til 1003. Det skriver Kristelig Dagblad. Udlændinge har lettere adgang til det danske arbejdsmarked, hvis de er højtuddannede og kan bestride et job, hvor der mangler kvalificeret arbejdskraft. Det er tilfældet for det voksne antal kineser, som gør arbejdsophold i Danmark, ved det er Verne Worm, der er professor fra Asian Research Center ved Handelshøjskolen i København. Man skal huske på, at millioner af kineser konkurrerer om stillingerne i Kina. Omkring halvdelen af de kineser, der kommer ud fra universitetet, kan ikke få job i Kina. Og derfor rejser mange til Danmark og Vesten, tager en master og en PhD og får så et arbejde i dansk firma, siger Verne Worm. Kineserne får især ingeniør, forsker og naturvidenskabelige stillinger. Forhængsarbejderen har fundet flere omkommende i vågningerne efter lørdagens togtabelle i Canada. Mens 13 mennesker har mistet livet efter den voldsomme togulykke, hvor et godstog med råolie blev afsporet og eksploderet i en mindre bil i Quebec-provinsen. Yderligere 8 liv blev mandag fundet i den centrale del af byen. Politiet vurderer, at 50 personer kan være omkommet i togkatastrofen. Men årsagen til ulykken er endnu ukendt. I nat klart vejr de fleste steder, dog med risiko for lokale togange, der temperaturer mellem 18 og 13 grader og svag vind. Det var faktisk, at vi skulle få lov til at vise